Det du primært skal tjekke, Grizzly, det er, at du kan køre igennem over broen dernede. Du kan så til bare køre udenom omkring byen i teorien, hvis det er. Bare du kører over broen, tænker jeg. Er det langt nok tilbage, det her, Mikkel? Ja, det er super. Jeg kører full out, og vi kører ikke an ret hurtigt. Er det meningen? Ja, det er fordi, vi er på jernbanen. Ham der, short and sweet, han dropper igen nu her. Hold kæft, en ringforbindelse. Ja. Okay, krydser broen lige om lidt. Sørg for at køre manuelt der. Shit up. Prøv at holde så meget taktisk som muligt langs med åen, når vi kører ned sydpå, Mikkel. Efter hjul, de ser fed ud. Nu så holder jeg lige herinde, så fortsætter du bare forbi mig, så laver vi Bounding Overwatch. Yep. Ja, den bro der, det er sådan en dobbelt dækker kæmpe betonting. Okay. Du kommer bare ned og kører, overhaler mig som det sidste køretøj. Ja. Super. Hvor sødt de venter på os. Så Mikkel, du kigger, mens jeg kører frem Ja, jeg holder her og dækker. og observerer. Jeg er inde på termisk. Nej, Jeg men kan gør ikke se det. noget. Husk også at kigge til højre. Ja, næste, go. Grizzly, du kommer op og skubber mig ud. Eller overhaler mig og kører frem og kigger op, så vi længere fremme. Ja. Server to Abaddon, do you want me to restart or pause and rejoin again? Yeah, let's try that one last time. Okay, I'm just gonna pause and rejoin again. Yes, now I have the 1-3, so I can hand it over. Okay, we'll Right. try one more time. Yeah, and if it doesn't work this time, he's out of the game. Yeah, and if it doesn't work, it's probably connection. But try again. Roger. It's up now. Do I exit and Yes, rejoin? please exit and rejoin again. To Denmark. So it's a problem. Go to India 1-3 observer position. How do I do that? The list of vehicles on the left, just go to India 1-3 and click on it, and it should put you in the observer. None in my list Denmark of has won vehicles. gold in handball. Yay! Say again? Yeah, did you see that dude speaking Mandarin in an interview? It says none in the list of vehicles Yeah, on the left-hand you're side. still Yeah, loading. he gave an interview in, for like a Chinese news Wait up. network in perfect Mandarin. That's pretty cool. There are no Wrong vehicles. channel, mate. There are no vehicles. Sean No Sweet. vehicles. Sean Sweet. Yeah. Compliments go up. Wait. It says you're still in the assembly area. Correct. Yeah, he's saying there are no vehicles in the left-hand side on Can the you take an observer Yeah. just? any vehicles on the Or left just click ready maybe. side. There are none. Can you click ready? Roger I'll that. click ready. You'll get one when you get in.
Well, Swordsman, he's saying that there's no vehicles on the left-hand list. I know, and we'll have to see. We can't do much else. Roger. Okay, click ready. You might verify you are looking at NATO force, right? Okay, så kører vi igen. Major Doc, han gik lige amok med noget håndvåben, så... Han skulle lige over til et eller andet. All stations, this is Alpha 6. Alpha 1, move to Bravo 1 checkpoint. Be ready to attack as planned. All other units, form order of march. Be ready to attack as planned. Doc, jeg Alpha 6 kører også, out. så vi kommer lidt fremad her. Så du, Alpha 1 acknowledgement. er du her bare? Echo 1 acknowledged. Bare. Alpha 3 confirmed. Doc. For helvede. India 1, roger. Nå, vi kører bare, så kan du høre mig, Grizzly? Ja, ja. Du bliver sådan lige bag mig, Yep. 100 meter. Og lige Doc, den kører bare. Den kører bare sig selv. Er du den forreste så? 28-26, mand. Hvor er det fedt. Bare, vi satser på, at vi kunne køre der. Yep, yep. Så du dækker også nu? Yep. Short Sweet, han har simpelthen for dårlig forbindelse. Det er Ja. der. Husk at sætte ilden fri på bilerne. Hvis I ikke har gjort det allerede. Jeg drejer ind og tager broerne. Yep. Broerne. Ja, jernbanebroerne. Nå, okay, ja. Er ikke dem, vi skal over? Jo. Jeg ved jo ikke, om der er vand der under, eller hvad fanden der er. Nej. Det ligner bare tørre waddy, men vi skal lige tjekke det. Det ser jeg lige, når jeg kører den. Yep. Jeg kører frem også nu. I fortsætter bare nedad. Ja, der er lidt vand i noget af det, men... Ja, så skal vi ikke den vej ind. Men nu fik jeg lige fuld fart på i broen. Jeg kører direkte på broerne herfra. Når jeg kommer over på den side herover Grizzly, så kører jeg lidt til venstre for... stille og roligt. Stille og roligt over broerne, for ellers så kan vi ødelægge suspension. Har I det? Yep. Ja. Især bro 2, den er helt åndssvag. 6, this is 8. Alpha 6. When you cross the three bridges, the three railroad bridges on the blue route, be aware that the second bridge you need to cross carefully, otherwise you destroy your suspension. Alpha 6, all stations, you heard warning, over. Alpha 1 acknowledged. Grizzly, du fortsætter bare ned af banen der. Jeg prøver lige at gå op og få lidt højde på. Uden at komme op over kanten der. Og kæft, de kører da langsomt med det her terræn, mand. Ja, man skal lige tænke på, at det er noget dybt sand eller et eller andet. Du kan bare fortsætte. Jeg bliver lige her og kigger lidt ud. Bare du kan komme med, hvis du ikke er. Jeg er ved den bro nummer 2. Jeg skal lige... Grizzly, jeg bliver her, du kører frem til den næste, og så op til det grønne der. Kan du se, der er sådan en bakke med grønt foran os. Ja. Alpha 1, this is Alpha 6. It's Alpha 1. You were supposed to wait at Bravo 1 checkpoint, but move to Bravo 2 checkpoint and wait there, over. Alpha 1, roger that. Og så bare pas på at ikke komme for langt op på bakken. Ja, så jeg var lige ved at... I min iver efter at komme op på den her, var jeg lige ved at komme for langt op i forhold til den næste. Med Mikkel begynder at snitte os frem mod Bravo 2. Bravo 2.
Ja, det er længere nede sydpå. Nej, Bravo 2, den er vi kørt forbi. Det er Og så er det Bravo 3, sorry, ja. undskyld. Grizzly, jeg kommer op på din venstre der. Ja. Ja, du kan bare fortsætte, Grizzly. Jeg har Overwatch. Den er der forrest. Jeg har skubbet ud af positionen. Kør fremad. Jeg er Overwatch, ja, mens I kører frem. Ja, jeg skal lige have ordentlige øjne herude heroppe. Ellers skal du op og tage min stilling i stedet for bare. Jeg holder her. Du kører bare fremad. Kør bag mig. Har det. Alpha 1, this is Alpha 6. It's Alpha 1. Don't wait at the open ground. Take cover under the trees and wait for my go-ahead order. Over. 6 Roger. Grizzly, jeg skubber dig ud. Så tager du den rundt med den slope, der kommer Even foran though os. the enemy doesn't have any air assets. Jeg føler lidt, at der Jeg kommer noget. frem til jer. Hvordan føler du? Ja, min folk, de gik ned i hatchet. Okay, jeg sniger op på din venstre og kigger. Og Apocalypse han enter min observer. And all stations, this is Alpha 6, the same applies to the units following us. When the movement stops, take cover under the trees and cover yourself. Jeg kommer på din højre side, Grizzly. Ja, du skal næsten skubbe ham ud. Jamen, jeg kører op og tager den, så jeg lige er tårnet op over den bakke her. Så kører jeg ned på jeres højre. Ja, lad os tage den i en glidende bevægelse rundt om den her. Jeg har... Hvad fanden er det? Vent. Ja, måske termisk Jeg har udslag. 0 termisk på min side af bakken. Prøv lige at rulle op på siden af mig. Nej, ved du hvad, du er på siden af mig. Godt. Skal vi ikke fortsætte, Jamen, Grizzly? jeg er ikke op, så jeg kan ses ud over bakken, så hvis du har opsyn dernede, så kører Grizzly bare frem. Du fortsætter videre ned, Grizzly, rundt om rullende på bakken. Ja. Det er bare et varme ind i noget. Ja. Grizzly, når du kommer ned til vejen, ned ved Y-krydset på vejen dernede ud fra Bravo 3, så fortsætter du langs med vejen over til der, hvor vejen krydser den blå linje. Og finder en gemmested derovre et eller andet sted. Rørbæk, eller Svort, ikke foran mig. Ja, sorry. Jeg er vant til at Rørbæk på min flanke. Kør bagom mig, og så tager jeg og kører med ned og sikrer Grizzly. Så bliver jeg heroppe og observerer på lang afstand. Højt. Altså, jeg vil måske råde dig til at køre en tand længere op, så du kan se til venstre, der hvor jeg faktisk holdt. Eller bare måske... Hold kæft, det er ring det her, mand. Det er jo helt vildt. Ja, jeg passer lige på hernede ved højre flanke. Hvis du kan også bare holde, så kan vi ligesom skubbe hinanden rundt, eller køre forbi hinanden, Grizzly, hvis det er. Det er lidt op til dig, hvis du... Ja. Altså, der er et stort hul hernede, hvor vi... Ja, okay, hvor vi er dækning nede bagved. Jeg kører til venstre for dig, op til de træer der. Vores umiddelbart farlig retning lige nu, det er vores højre flanke. Ja. Ja, der kan altså også være fjender på den anden side af den flod derovre. Det er ikke klar over, det skal I også kigge. Jeg fortsætter op til træerne der foran os. Jeg bakker tilbage fra min stilling nu og begynder at bevæge over mod jer. Jeg kører venstre om dem der.
Jeg har ingenting endnu. Jeg tror godt, vi kan fortsætte lidt fremad. Følg front. Hjulkøretøj bevæger sig... vent lige. Fik jeg den drejet helt? 6, this is 8. Nej. Vent lige til. Når jeg siger vent, så vent lige. Det var min skytte, han havde lige kørt bagom af en eller anden underlig årsag. Så cancel den. Cancel that one. Min skytte, han har lige kørt tårnen en hel omgang. Fucked up, mand. Bakgear, det er hurtigt. Ja, det er nemlig. Men jeg fortsætter fremad langsomt. Bare. Jeg skøjer på tværs henover i det lavningen her og kører over mod de 3 over til højre. Ja. Så hvis Grizzly han dækker mig og dig derfra, hvor han er nu, så kører vi 2 frem, Mikkel. Ja. Hvor er du i forhold til mig nu? Kig på kortet, jeg kører bagom dig. Han er vores klokken 5. Ja, men jeg sidder lige og holder øje for mig også, ikke? Vi kører faktisk i en Echelon right her. Jeg har det. Min AI, han får sådan pludselig dreje tårn der helvede til rundt en gang imellem, uden der er noget. Det er sådan lidt weird. Jeg kører ned i den lavning før de træer der. Og følger bakken rundt. Ja, Grizzly, han bliver bare mig, ikke? Yep. Jeg håber ikke, der ligger et missilteam derovre, så dør jeg lige om lidt øjeblik. Jamen, så godt det nu kan, sort, men jeg stopper lige op en gang imellem for lige at scanne. Ja, det gør jeg også. Jeg er ved at være oppe i de træer der. Jeg kommer op og kigger nu over bakken. Jesus Christ, det er slow, når man kører op ad bakken. Bare vend den om. Du er den bakker hurtigere. Det er godt. Det kunne faktisk godt være. Jeg scanner. Har I nogen termisk? Jeg ser jer 2. Nu er vi ved at være ret langt oppe i det minefelt der, så nu skal vi godt nok lige til at være lidt. Du skal ikke længere frem, hvis det er dig, der er 1-4. Jeg er 1-4, ja. Vi skal have 1-2 forbi os først. Yep. Six, this is 8. Off 6. Do you want us to move past phase line Lima, or do you want us to wait here? Move past and start reconnaissance on the minefield and bypass route. Over. Roger. Vi skal køre videre sydpå, så begynder vi ned mod Alpha 2 og Alpha 3 ved battle position. Lige så stille. Jeg fortsætter... Mick, du må godt være til højre på kortet øst for battle position Alpha 2. Alpha 1, this is Alpha 6. Ja, jeg kører lige frem til en skovkant der. Advance to Bravo 3 checkpoint. Og jeg kører sydstæk ned mod Alpha 3, hvis Grizzly han tager Alpha 2 battle position direkte. Og pas på minerne. Skal lige se, hvad side jeg skal på det lort her. Grizzly er lige på venstre side af det her. Er du det? Ja, på det der skovkant, du kan se på din venstre. Ja. Alpha 66, Alpha 2, are we on the move? Copy that, all stations move out. 6-8, move past Lima. Alpha 6, copy that. Hvor dyb er den skov her? Den er lidt, det er lidt tricky, for det er sådan noget hedge rose lort. Ja, åben jungle noget. Ja, så vi kan risikere lige snart komme på den anden side af den, så kan vi se 2 kilometer igen. Ja. Så vi skal sådan set helt op til den, og så snige os igennem på en eller anden mystisk måde. 1-2 skal køre længere mod vest. Han skal ind og tjekke battle position Alpha 2. Okay. Jeg tror, man kan jo igennem det her. Alpha 2. Jeg håber.
det kan Alpha man 3, godt. this is Alpha Det 2. lyder sådan. Pas på på den anden side. Alpha 3 here. Go ahead, Alpha 2. You give us a bit more spacing, eh? Roger that. Already gave out the order for more spacing. Thank you very much. Out. Okay, vi kan ikke se hinanden herfra. Jeg kommer altså lige over i din hæk. Okay, hvor fuck er du henne? Ja, bare pas på, for jeg har ikke... Føling front nu, føling front. Hvad er det? Vent lidt. Jeg er på vej til termisk. BMP'er, hvor langt ud er de? De er markeret på kort. De er på den... Ja, de er markeret på kort. Jeg trækker mig ind igen. Der står også, du tager 6, this is 8. Contact BMP, marked on map. Kast røg, hvis du kan. Alpha 6, Jeg er igennem hækken igen. Jeg bakker bare igennem hækken. Det er try to skidesmart. bypass it from the west, over. Roger. Det er faktisk lige på den anden side. Hvis du kørte igennem det her, så kunne du også se dem. Ja. Så spørgsmålet er, om vi skal ned til 11 igen. I skal mere mod vest, over mod mig på Alpha 2 og Alpha 3 stillingen. Hvis du kører derover først, Grizzly, så dækker jeg her. Ja. Full steam ahead. Vi opdager nu uden at dø. Ja. Der var en eksplosion på dig. Nej, det var en missil, der skød efter mig. Jeg nåede lige at bakke ind. Okay. Fordi den eksploderede der lige foran. Den har ramt hækken så. Ja. Shit. Men det er fint nok. Tæt ved at næsten ikke et hit. Jeg kommer over efter os. Ja. De er fede, de der hedges. Ja, det er det faktisk. Jeg vidste ikke, man bare kører igennem den. Jeg siger da, det her det er noget sovs at køre i. Nu håber jeg fandme, at det ikke er de nedgravede miner, vi kører imod ned mod. Det kan det godt være. Men skal vi ikke bare lige inden vi når minefeltet, låse infanteri af og så sende fremad? Alpha 6-6, Alpha 1 at position Bravo 3 this time, over. Kør i det lyse her, sorten, når du kan. Det ja, der er noget trælort her. Det er mørkt der, det er... Det er fedt, vi sniger os her. På den anden side af de her BMP'er, ikke? Altså. Mm. 6, this is 8. It's not a section, it's a whole platoon of BMPs now. Jeg er med. Ja. Vi skal sådan set bare igennem den her, Alpha 6, copy that. Ja. Igennem den, og så ned langs... I'm firing indirect fires to that... Så dækker du mig her rundt om hjørnet. Roger, out. På hold, Grizzly. Alpha 1, this is Alpha 6. Vi skal til venstre her. Skal vi til venstre her? Alpha 1. Så er vi der. You can move forward a few hundred meters so that you can overwatch the... Hvis du kører igennem her, hvor jeg er, så er vi på den anden side af de BMP'er der. Så er vi hækken. Vi har en hæk her på den anden side. Ja, det er rigtigt, der har vi. Er det okay bare? Ja. Ja. Jeg kommer op bagfra, op mod jer. Jeg scanner lige først. Kommer op til den hæk, hvor I er nu, hvor I kører langs med. Ja, jeg scanner lige først. Vi kører ned til højre, og så tager vi rundt om hækken til højre. Hækken til højre. Så jeg kører ned til højre og tager den rundt om den vej. Ja, jeg sniger mig herop langs den, ikke? Yep. Så mødes vi ned på hjørnet af den, helt nede i lavningen dernede. Jeg kan se ned i byen nu, herfra. Ja. Jeg fortsætter at kravle... nej, det er ikke noget. Jeg fortsætter kravlen langs hegnet herop. Ja. Jeg kører ned ad hjørnet, der hvor der Romeo 8, this is Alpha 6. 8. Splash on enemy BMPs, how was the target hit, over? We have no eyes on them right now, we are trying to sneak around them. Out. Copy that. Vi har ikke øjne på den der BMP mere, vel? Nej, så skal jeg lige stikke igennem hækken. Jamen, de har lige skudt på dem, så skal du observere dem. Det kunne du ikke, så det er jo, de skud er jo faldet. Ja, nu finder ud af, at de stadigvæk er der. Ja, prøv lige at tjekke, om de er der endnu. Eller om okay, de jeg kører igennem hækken og kigger. Yep, så vær hurtigt væk, så de ikke når at få banket dig med et missil. Jeg har så lige 3 også.
Jeg er nede ved hjørnet nu af den hæk, du kører i med Mikkel. Jeg kan ikke se dem herfra. De ligger ned. Jeg kunne se dem fra den anden side. Jeg kan ikke se dem herfra. Jeg bakker ud igen. Jeg fortsætter ned langs her. Jeg foreslår, at vi sætter bjergninger det ned langs her. Jeg tror, jeg kan se minefeltet hernede. Jeg har minefeltet. Minefeltet ligger nede på vejen. Prøv lige at komme herned på hjørnet, hvor jeg kører. Hjørnet? Ja, der er minefelt på vejen. Aha, der er et minefelt. Godt. 6, this is 8. Alpha 6. I found one minefield along the canal. I'm scouting ahead along it. It's marked on the map. Alpha 6, copy that. Jeg fortsætter ned langs hækken her, og ser om jeg kan finde en minefelt hernede også. Alpha 2, this is Alpha 6. Alpha 2. Move to left side of Alpha 1 and be ready to attack with Alpha 1 to as planned. Over. Copy that. Out. Fuck, lige pludselig kunne jeg se sådan nogle små dutter på vejen, mand. Shit, der var det alt et minefelt. Jeg har også miner hernede nu. Jeg kører ned og markerer den. Så er vi sådan set klar til at iværksætte noget breachværk. Alpha 3 to Alpha 2. We'll be behind you in wedge formation. Jeg kører langs med det minefelt, I ser på kortet lige nu. Ja. In the back, obviously. Ned mod at se, om der er et hul i den. Og der er et minefelt dernede foran os nu. Er den markeret på kort? Det er markeret på kortet. 6, 8. 6. We have found another minefield marked on map now. Copy that. Actually, we have found 3 minefields now. Copy that, and there seems no bypass routes. Over. Negative. There's no bypass route. You have to breach them. Copy that, Romeo 1, disengage, fall back 100 meters and wait for orders. Over. Roger. All stations, guys, this is vi Alpha 6. falder tilbage og 100 meter, og så venter vi på ordre, til der kommer nogen. Så hør 100 meter tilbage, find en god stilling, og så gemmer vi os der. Move out. Alpha 6 out. Hold kæft, jeg bakker hurtigt den her, jeg kører frem med. Gør I også det? Alpha 1, Alpha 2 will overwatch your bound. Over. Hvis de vil have en bypass route, så skal vi se, om der er noget. Alpha 1, Roger, moving now. Men det har han ikke. Der er ikke nogen bypass route. Vi er helt spærret inde af miner. Jeg sætter infanteri over på den anden side af hækken og kigger. Jeg tænker på vores... Yep. And Alpha 1, Alpha 2, this is Alpha 6, correction, you don't need to bounding overwatch, we have eyes in front, so keep moving to your positions, over. Ind som gunner på min, du. Alpha 1, Roger. Til at komme væk, Grizzly. Ja. Smid røg. Smid røg, når I kører. Kald det op. 6, this is 8, one vehicle down, got contact with tank we hadn't seen. Alpha 6, copy that, try to disengage behind Alpha 1 and Alpha 2, over. Actually, it's a complete section of tanks at the river. Alpha 6, copy that. Alpha 1, Alpha 2, heads up, enemy tank platoon moving to your direction from front right, over. Alpha 1, Alpha 2, did you copy? Alpha 1 copies. Skal vi bare... ja, længere tilbage. Ja. Alpha 1, Alpha 2, can you keep it in speed 2 over? Skal du passe på, at du kører igennem den hæk der? Var det den her hæk? Ja. Det kører lige igen. Så kom bare ind lige igen. Lad os bare trække os ned bag den næste hæk. We're gonna breach from the predesignated and planned position on your map. Alpha 6 out. Er du ind som gunner på min, Doc? Alpha 6, Echo 1, acknowledged. Er der? Eller gå op for at se håndbold? For helvede. Alpha 1, Alpha 2 will be holding at the living fence. En er det dig? Det er hans infanterister. Ah.
Alpha 6, this is Echo 1. Where do you want me to hold my breaching assets at until they establish support by fire? Hold them at behind Alpha 2, over. Correction, Alpha 1. Acknowledged. Er der bare? Jamen, jeg er ved at forflygte min ene infanteri, men kan han være i jeres biler? Nej, men bare sæt ham ned til, med Overwatch et eller andet sted. 6, this is 8. The enemy tank platoon is moving towards the Alpha 3 position on Faceline Mike, over. Alpha 6, copy that. Alpha 2, once you set up at Alpha 2 support by fire position, Alpha 1 start pushing to your own side, over. At Bravo 5, over. Alpha 1, acknowledge. And Alpha 2, Alpha 1, try to engage those tanks, over. Husk lige at male op, at vi har infanteri på grunden, på jorden foran dem, ikke? 6, this is 8. We have recon infantry on the ground in front of Alpha. Please remind them. This is Alpha 6, copy that. Alpha 1, Alpha 2, be aware, own infantry, over. Alpha 1, acknowledge, own infantry to our front. Kæft, der er mange ligner, mand. Mikkel, jeg observerer på dig som observer. Jeg kører bare bag dig. Ja, det er fint nok. Jeg har bare parkeret dem deroppe, indtil de finder ud af, hvad de vil. Så prøver jeg at se, hvor langt det minefelt er ude til venstre. Yep. Jeg sætter min mand ned i midten, der ved breachen skal være. Alpha 6. Alpha 8, sorry. Alpha 3, this is Alpha 6. Alpha 3 here, go ahead. Take positions right side of Alpha 2, over. Copy that, taking right side. I må lige se til, hvis I vil have meget til at gøre et eller andet specielt. Ja, bare du holder i dæk. Nu skal vi bare vente, tror jeg, Chris. Nu tager de kamp. Alpha 1. Do you have contact with the enemy tanks? It's Alpha 1, negative this time. Alpha 6. Nu tager de kampen breach, og så skal vi helst foran dem igen. Gælder på. Alpha 6, Alpha 2, contact with 1 BMP, destroyed. Alpha 6, copy that. Alpha 1-1, this is Romeo 1, over. Oh, you found him. Alpha 6, Alpha 2, currently contact with 1 vehicle, over. Alpha 6. And Alpha 2 and Alpha 3, this is Alpha 6. You also try to pinpoint those enemy tanks right front of us. Alpha 3, copy that. Derude i det åbne der, hvis man så lige skal sige det bagefter. Er min en med infanterimand med en panservandsraket på ryggen, han var godt nok udsat for skud. Alpha 6, this is Echo. Go ahead. Be prepared to breach when the smoke screen and fire suppression at Bravo 6 is ready on my order, over. Det er hårdt at være recon. This is Echo 1, acknowledged. We'll wait for your order. Foxtrot 1, this is Alpha 6. Foxtrot 1, this is Alpha 6. Alpha 6 in. Fire 3-minute suppression at 001 and blind smoke screen at 002 on my order, over. Report when ready. Yes, 51 seconds splash. For 3 minutes. Det er faktisk ikke et dårligt sted, breachen der, den er lagt nu. Nej, og jeg har en mand lige ved siden af, der er faktisk muligt at køre igennem. Men lige snart han kommer ud på den anden side, så har han et problem, hvis der ligger minefælder på den anden side. Det er sgu da irriterende, vi har kun 3 kampvogne den deling der. Det er sådan lidt fail. Yep, meget fail. Det er simpelthen det der standard, når du placerer enheder. Efter den nye, så tager den, hvis det er 2 af 6, og så er der 4 i. Hvis det er 2 af 5, og så er der 3 i. Og 1 af 5, og så er der 3 i. Ja. Echo 2, this is Alpha 6. Det er kampvogn, vores. Alpha 6, Echo 1.
Alpha 6, Echo 1, go ahead. Okay, nu er This is der Alpha fjendtlig 6, kampvogn på vej. there's a hedgerow in front of the minefield where we were supposed to breach. A new breach site more to your left, look at your map. Jeg så lige kampvognen kørende op This is fra Echo byen 1, acknowledged, moving to new breach. op mod 2-4. Jeg så lige antennerne. Jeg tror ikke, han har set. Nu må vi se. Echo 2, this. Første deling har der lige... Hvad? Lige bag ved mig, der er der en brændende kampvogn. Echo 2, this is Alpha 6. Bag ved dig, hvor? Med en frontmand, ham der ligger helt nede ved Alpha 6, Alpha tidligere 2, breach-sted. we've seen two tanks moving east, just south of the minefield. Den er bagved. Mikkel, move din Alpha 6 infantryman over til breach-site. Echo 2, this is Alpha 6. Alpha 6, Echo 1. Do you see the new breach site? Roger, moving into position now, over. Copy that. Foxtrot 1, this is Alpha 6. Foxtrot, Alpha 6 in. Alpha 6, Alpha 2, in contact, tanks. Alpha 6, Echo 1, in position to breach, awaiting your command. Hvad fanden er det for køretøj, vi har mistet deroppe? Det ved jeg ikke, men jeg har et forslag, at vi sikrer L2 vestflank. Foxtrot 1 sent. Foxtrot 1, this is Alpha 6, is the smoke screen ready? Over. 6, this is 8. There's a tank in the minefield area to the east of 2-4. Vi skal bare sørge for at holde vores røv nede nu, Chris. Fordi vi kan ikke tage nogen tank hits med det her. Nej. 6-8, there's a tank in the minefield area. East 6-5, of Roger. Alpha 2-4. 6-5, Roger, we got it. Hvor du var hen med Alpha 11. 6, Alpha 2, request Alpha 3 moves on my left side to secure my flank. Hey, this is 6-5. Why, Jeg er lige bagved why dig, can't Chris. Alpha 2 secure the flank? Okay. Prøv at se, om jeg ikke kan finde en eller anden sikkert sted lige at holde. Jeg tror det bedste det er helt op langs den her hedgerow. Det skal være helt langt. Alpha 6-5, Alpha 2, did you get my request? Yeah, why can't you guys secure the flank? Alpha 3's currently providing breach site security. We had to move the breach. Because we're unsure the two tanks are flanking us through the Jeg kan hedgerow. høre, de har lidt problemer med Smoke flankesikring, sent on så Sierra 02 her hvor jeg in holder, 1 der kan minute der flat. sikkert rimelig langt ned. Roger, Yeah, 8, yeah, Alpha 2, fine. you guys are the new flank security. What we can do is push Alpha, India 1 a little further. Copy that out. Har vi noget, der er udlagt her? Jeg kan bare se en ødelagt unit på map. Sierra ikke lige- Sierra 1 has ended. Godt spørgsmål. Den er lige på den anden side, ikke? Det er en leopard. Ups. India 1, 6-5. India 1. Hey Roger, need you guys to establish flank security battle position Fox 1, that is north of Alpha 2. Possible concern of an enemy tank platoon flanking us. Over. Roger, moving. Echo 1, this is Alpha 6. Alpha 6, Echo 1, send it. ETA on the bridge, over. Breaching now, Roger. Alpha 6. Alpha Okay. 1, this is Alpha 6. De der kampvogne ude i flanken, de æder os. Ja. Du skal ikke stikke snuden for langt ud der, hvis den allerede har smadret den kampvogn der. Nej, jeg holder Alpha 3, this is Echo 1. Can you move your 3-2 element to the left or the right? Over. They're directly in the line of breach. Jeg sørger egentlig Copy bare for, at that, der ikke er I'll nogen, move der over. sniger sig op på vores flanke. Lige pludselig. Vi kan se.
Jeg kan se, at de Alpha, de bevæger sig lidt. Tilbage med infanteristerne, bare. 3-1's moving out of the way. Out. Og et løb med dem. Alpha 6, this is Alpha 1-4. Alpha 6. Yeah, Roger, you called us? Yeah, copy that, forget that. Copy. Alpha 3, this is Alpha 6. Alpha 3 here, go ahead. When the breach is ready, push through it and attack to support by fire position Alpha 3, over. Jeg ved ikke, hvad helvede det er, de engage. Det Copy that, copy that. And Alpha 3, remember, we have still enemy tanks at our front right, over. BMP også. De har lavet en stilling, der hedder F1. Er det den India på vej der? Ja, lige præcis. Alpha 6-6, this is Echo 1. Recon infantry have cleared, moving into the breach. Alpha 6, copy that. Alpha 1, this is Alpha 6. This is Alpha 1. Move to support Alpha 2, engaging enemy tanks at our left flank, over. Alpha 1, roger, moving now. Alpha 6-6, Alpha 2, contact 2 tanks and a BMP. 1 tank destroyed and we lost 1 tank. Alpha 6. Så skyd så den Miklik der. Yes. Alpha 6, this is Echo 1, deploying Miklik. Alpha 6. Alpha 6-5, this is India 1. Alpha 6, this is Echo 1. Miklik has exploded, sending through to clear lane, over. Alpha 6, copy that. Vi sidder bare og snyder. Alpha 6-5, this is India 1, over. Go ahead, 6-5, 6-5, go ahead. India has reached Foxtrot 1, deploying infantry to Overwatch left flank, over. Roger, thank you. Der vælter det ud med infanterister ned på Marder. Alpha 2, this is Alpha 6. Foxtrot 1, this is Alpha 6. Foxtrot 1, sent. Fire mission, 1 minute suppression on enemy section on our left flank. Fire when ready, over. Hvor for nogen? Prøv at gå ned og se, han breacher med Mindplow nu. Og jeg optager det også. Ja, så laver den lille små flag der. Det gør den i virkeligheden, det er totalt nok. Alpha 6, this is Echo 1. Entrance to Lane Silver has been marked. Alpha 6.